Hey drengs, mig og en ven, vi har taget en all mid all random, bare for sjov. Og så har vi tænkt os at poste, så viser jeg lidt skills, fordi han sovser, og jeg er lidt bedre end ham. Og han tror bare ikke på det, så vi skal lige bevise det over i. Hvorfor tog du? Vi skal bare lige bevise det over i. Nå. Kom fedt frem, Jule. Må jeg lige give dig et fif, endda er du sådan fucker dig selv helt op. Farm med dit kugle. Ja, jeg prøver, man. I stedet for at bruge hver gang det er på cooldown, at tage mig. Fuck, jeg kan ikke poke dig ned, jo. Løg. Ja, exactly. Hypergay. Kommer til at bide mig så meget i røven. Jeg synes simpelthen, at han er så ubrugelig. Fuldstændig. Det skader simpelthen ingenting. Fuck, du overextender. Jeg er stadig på midtlane nu. Det er stadig lige. What the fuck, det skader ikke. Kom her, bro. I did, man. I did. Det har jeg ikke lyst til det. Jeg er ikke hidden any passive og bare tower dig nogle af Syra. Hidden passive activate. Boom! Tower dig. Fuck, nu er jeg med dig, dit klammis. Ah, fuck! Du er simpelthen... Nej! Hold nu kæft. Jeg vidste. Jeg skulle ikke fucking tower dig. Damn, bitch. Måske ikke lige det klogeste, jeg har gjort til dato. Hold da kæft. Nå, så har du også fået en chance i uge. Hold nu kæft. Hvor er jeg snart dumt, det var jeg. Så er det bare Don't ring. No. Know what I mean, man? Det gør jeg ikke. What the fuck. Det er træls sådan noget. Au. Hvorfor er de der minions så gerne ved? Fuck, man. Og Nasus Snow, det er simpelthen det grummeste i hele spillet. Det er simpelthen bare det værste shizzle, der nogensinde er opfundet i LoL. Lad os give ham et slow. Lad os bare gøre sådan, så det slår mere og mere, og du til sidst bare står stille nærmest. Jeg har 6%, du har 12% på den passive, eller noget ja, hold nu kæft. Bare gør det værre end hvad det er i ude. Prøv at se den damage, jeg når at lave. Jeg tror, jeg får et langt større problem, end du får et late game. Han er bare fed, han er fucking fed, man. Han er så fucking fed. Jeg overvejer lidt, om jeg skulle waste mit ulti. Hvorfor skulle du det? Det ved jeg ikke. Bare for sjov. Jo. Lort. Jeg skulle lige få det. Fuck, jeg bruger meget af lige pludselig Nasus. Jeg kan godt lide dine lydeffekter, når du skal til at slå dem. Jeg kan bare høre det, når du kommer. Du bare høre, når jeg skal. Nå, nu kommer han igen. Tag speed Nasus. Nej, jo, jeg går til mit fucking ulti. Nå ja, fuck. Jeg glemmer det der med det. Nu dør jeg ikke. Hov! Jeg glemmer det der med, at det også slår attack speed, så fucking grumt i røven, så lige pludselig så står jeg bare i 1000 år, der sker ikke. Har du overhovedet noget build til Nasus? På ingen mulighed. Mundo build! Det er movement speed, boots. Og så er det bare warm-ups. Fuck, nu er det noget. Nå, jeg skal så frygtelig meget på den, når du står alene. Ja. Du ved godt, bare at du holder dig til monions, så skader det ikke nær så meget. Nej, ikke nær så meget. Fandme stadig meget.
Nej! Hvorfor nåede jeg at klikke ulti, mand? Jolo, du er alt for sart med dit ulti. Det er bare noget, du skal bruge med det samme næsten. Prøv at slappe af, jeg styrer over. Du kan næsten... Du er nærmest udødelig. Jeg kan bolde hvad som helst, når du bruger dit ulti. Fuck, man! Hold nu kæft. Dø, tower! Det kan godt være, at han er nu, men jeg holder ikke tilbage med tower. Vi kan lige så godt spare de... Wow, det så fedt ud! Jeg ved ikke, jeg skiftede mellem target, så det til hans klinger gjorde et eller andet. Fuck it. Ja, du er en fucking fuck. I'm a fuck. Eller er det, der er skrevet? Fucking faggot. Nå. Nasus er simpelthen bare brolig. Han er den største lyg. Eller, hvor mange gange har du brugt dit ulti nu? Slap nu af. Jeg spørger bare. Nej, nu kommer jeg til klik Q, der var noget minion. Hvad så, du er bare lige level 10, jeg er lige noget level 9, mand. Nice. Hvad fuck er du henne, mand? Fuck off, dude. Ah! Fuck det der, mand! Kom her, hvis du tør. Ej, det tænker jeg. Fuck. Hvorfor fik du så... Hvorfor klikker han ikke Q, når jeg beder ham om det? Det er derfor, jeg elsker at spille med. Han sidder små rage. Må vi tage buffs? Kunne der ikke til nogen buff, når du har 3-4 kills? Jeg spørger bare. Det var bare sådan lige for at høre det. Okay, næste gang. Jeg tror bare, vi bliver ved med at køre det der... Så har vi kraftet en pool guns næste gang, så kan jeg prøve det. Slow der. Det er slow der. Kan I se det? Jeg gik med 2 kilometer. Vi ses senere. Fuck nu af med dig, mand. Hvad med Drake og Baron? Du prøver bare at tage Baron lige. Det fandt vi i orden. Bare stå og tage en linje, hvis det kan. Kan det? Ja, det er nice. Den er sgu da ikke engang spawnet endnu. Nej. Dammit. Nu ved jeg, hvorfor hans Q slår så fucking hårdt. Hvorfor? Fordi han slår inden af synet. Hvad? Han slår, prøv at se, han har rundt Q. Prøv at se, hvordan han slår. Der. Bum! Han slår med spidsen, din idiot, som han gør hele tiden, stort set. Hvad er Nasus? Hvad er han? Er han en hund? Han ligner kraftigt med de towers der. Han er sgu da en hund, din idiot. Kraftigt med en stor hund. Jeg skulle fandme de der egyptiske guder, der var engang en tegnefilm med sådan en lille grim mumie. Er han sådan en, eller hvad? Han er en af de der faraoer, nej, hvad fanden hedder det? Det er sgu da ikke en hund, så. En af de der egyptiske guder, eller sådan. Det er sgu da ikke en hund. Der er sgu da både en hund og en ørn og et eller andet. Sammen med en ørn. Han er kraftigt med sådan en Egypte der. Følger han det? Prøv at kigge, hvordan han danser. Det er epic. Ja, prøv lidt dans, mens jeg stadig kan se det. Dans. Inden de minions er de... Prøv nu at slå med stemme. Du har fucking taget mit tower! Ja. Fuck, der kommer nu. Jeg slår over. Bare på det kommer her. Du skal lige se, at vi slår et over igen. Prøv at se her. Det er slow der. Og det er attack speed slow der. Og er du syg? Fuck man, du slår som en gammel idiot. Selvfølgelig gør jeg det. Du har rørt mig. Gamle hundeknolde. Jeg er ikke en hund, men jeg er en ørn. Du er en fucking hund. Jeg er en ørn, okay? Hvis du er en ørn, ikke? Så er ham her en fucking Mariehøne. Damn! Jeg skal have en skid. Damn! Har jeg ikke en anden, det er fucking noget, ulti. Det kan også være, at jeg fucking helvede på mig. Gud, jeg røv, mand! Boom! Fuck! 100 HP! 100 dogs up!
Nå. Fuck, man! Hold nu kæft. Det er minions også søde. Hvor meget du farver med de kug. Jeg skal nok lade være med at slå på tag for nu af det så. Jeg skal ikke være selv på tavlen nu af. For kraftigt i stol. Du skærm kigger bare der i kælder, gør? Nej, jeg gør jeg. Hold nu Hej. kæft, dit fede shit. Uden pisse, jeg skærmkigger ikke. Jo, du gjorde så. Nej, jeg gjorde ikke. Du ved godt, du står og bliver damaged af Dragon. Hey. Nej, det mener min kraft, det ikke. What the fuck? Fuck, man! Hvordan kunne du lave? Jeg havde kraftigt med 400 liv, mand! Ja, men det er min kug. Hej Dragon, så var der mig. Nå, hvad skal vi snakke om? Hvad har du lyst til at snakke om? Hvad har du lyst til at snakke om? Andet. Hej Jule. Kraftigt mig, fordi du tager altid det OP, champ. Det var all random! Nej, mand. Gud, med det. Nej, okay. Gud, hvor fuck var det så all random? Det skider jeg på. Hele verden. De må kigge på mine testikler, hvis det er løgn. Kom her, dit fede syn. Tør du gå mig med? Nej, det tænker jeg nok. Godt, så kom. Hvad? Kom med. Tør du? Hvor er du? Hvad? Hvor er du? Bare gå op ad væggen. Okay, lige om 2 sekunder. Du tør ikke en skid. Jeg har ingen mana. Okay, det kan vi godt. Så bare kom. Det gør heller ikke noget, hvis jeg får kæde. Kraftigt du tager det. Hey, vi ses senere. Fucking fedt svin. Jeg er skidt. Fis af, dit fede idiot. Ja. Fuck! Woohoo! Hvorfor brugte du den her, du havde ikke nogensinde? Hvad så? Hvad så? Fuck, man! Det hjælper altså ikke at smadre sit hoved ned til stedet. Så jeg ikke det. Nuller. Hvorfor har du købt Frozen Man? Hold nu kæft! Hold nu kæft. Hvad fuck skal jeg have? Warmongs eller hvad? Ja. Jeg vil have nødt til at slå dig, så du ikke kunne flippe det. Jamen, du skal også have Trinity Force. Det vil jeg da skide på. Jeg skal bare være tanky. Okay. Synes du, den der gør dig særlig meget tanky? Synes du, den der gør dig særlig meget tanky? Altså, hvad jeg ville have købt, det var en Trinity Force, måske ikke ligesom det første, altså en Warmongs armor og en Sunfire Cape, og derfra ved jeg sgu ikke rigtigt, fordi jeg er ikke rigtig noget magic damage, så Force of Nature ville være. Det er jo snyd, hvis der er du får et trigger. Nej, snyd. Du skal slet ikke meget skide svin. Du vil være skide på det her. Kom! Woohoo! Kom nu her. Nej, lad nu være. Dræb mig for fanden. Ej, Simon, ikke dræb mig. Næste kur, så dør du. Jeg ved det godt, men prøv lige at være. Jeg skal lige vise dig noget. Kom nu, mand! Kom! Fuck! Du er så skolden, Jesus! Fuldstændig ubrugelig, champ! Hvorfor har de lavet en fucking arm, der ikke engang kan blive? Okay, må jeg lige spørge, hvorfor fuck har du Nasus? Jeg ved det ikke! Hej. Det tager over der. Fuck, jeg er ingen mand. Det ved jeg fandme heller. Damn! Jeg er ingen mana, Har du ikke mana? Nej! Fuck, man! Jeg er nu værd. Nej, du får det hen! Nej, please! Jeg er nu værd! Hvad er det? Ja! Fede svin! Hvad fuck vil du gøre? Jeg overvejer, om jeg skulle bruge mit jump derinde, men Hvad fuck skulle jeg? Hvad vil du gøre, mand?
Det er så derfor, jeg ikke giver ham kills, fordi så tror han er OP. Jeg er OP, hvad vil du gøre nu, mand? Jeg er fucking nases. Ja. Hold nu kæft, jeg skulle bare jumpe derind. Du slår kraftigt næsten ihjel. Hold nu kæft. Hvad vil du gøre? Er du OP nu, eller? Hold op, mand. Fuck, det er pisse. Fuck, det er det. Så bolden. Så muligt, jeg slår. Fuck det shit der! Jeg gad ikke skid, mand! Svedig svin! Det er så derfor min telefon går i stykker. Nå, skal jeg komme og vinde nu? Ja, så kom da! Eller vil du lige clear? Kom her! Jeg er på vej. Jeg er midtlæg. Vi kan også gå over til Barry. Det holder din kæft, kom her til tower. Så er det tower dig, mand. Ja. Kom. Nej, det tør jeg. Jo. Så kom. Du løber klar. Nej, vent lige. Det kan jeg sgu ikke engang se. Det er omkring 1 minut, tror jeg. Hvorfor? Ikke noget. Så har du din ulti. Nej. Nej, så har du din Ignite. Nej. Hvad så? Jo, Ignite har jeg i forvejen. Så har du dit flash. Nej. Hvad så? Det er heller ikke noget, det jeg gør. Hvorfor så? Det finder du ud af. Du skal nok passe på den der store minion wave, det kommer nu. Store minion wave. Det er så skid, Balla. Kom, hvis du tør tower dig, mand. Okay. Du tør ikke en skid, det var ikke. Er det noget, vi skal vide om? Så kom. Damn. Du må da godt lade mig først, det kan man godt sige. Wow! Så bliver det er kraftedeme ikke i orden! What the fuck?! Nej! Why?! Fuck, man! Ja. Hvad fuck sker der, mand?! Derfor tror jeg godt tower derefter. Det er så derfor, de kalder mig The Whining Jeg skulle bare have min GA klar. Det var så derfor, de kalder mig The Whining Killer. Bare et for helvede. Hvad? Nej, du surrender ikke, det må vi ikke. Eller, hvor meget slået det? 95. Det er ret meget. Det er ikke bare... Kom. Ikke Hvor fuck er du henne, mand? Jeg er inde ved blå. Jo. Lige nede foran Baron nu. Er du? Ja. Det ved jeg ikke. Jeg tog den vej. Jeg er på vej af den. Og så prøv at gå rundt. Hvad så? Prøv at kigge det her. Hvad er meningen med det her? Det er jo... Løb 120. Hey! What the f... Nej, jeg sendte min Guardian's Angel! Du er så dum. Det gik ikke særlig godt. Dans. Upa dupa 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 dupa. Jeg begynder ikke at danse langsommere af det nu. Kom her op og tage på den. Det tager jeg ikke. Åh, det går ondt. Det kildede. Nej. Jeg synes ikke engang... Ej, de minions! Nå, GG. Hold nu kæft.